Velkommen til KOS. Mit navn er Thomas Borgå. Jeg er akupunktør og tankefeltterapeut, og jeg vil nu vise jer en fantastisk øvelse fra den amerikanske tankefeltterapi, som du kan bruge resten af dit liv, når du først har lært den udenad. Den er ganske simpel, tager kun 3 minutter, og på de få minutter, der reducerer du væsentlig stress i kroppen, tømmer hovedet og bliver rolig og grounded. Og grounded har jeg ikke noget dansk udtryk for. Det må bedst betegnes som jordforbindelse. Først sætter I 2 fingre i kravbenets punkt, og kravbenets punkt det ligger under kravbenet, men over det øverste ribben. Der er ligesom sådan en fordybning her ved mange mennesker. Især hvis man er lidt stresset eller lidt presset, så vil det være lidt ømt herinde i fordybningen. Der sætter I 2 fingre. Så tapper I her imellem lillefingerens knogle og ringfingerens knogle. Der er også en fordybning. Så løfter I armene ud fra kroppen, de må ikke være i kontakt. Så trækker I vejret helt i bund og holder det. Pust halvt ud. Helt ud. Træk halvt ind. Og pust helt ud. Nu tager du samme hånd og flytter over i modsat side. Find kravbenets punkt igen. Og begynd at tappe her i gammelpunktet mellem lillefingeren og ringefingerknoglen. Armene ud fra kroppen. Træk vejret helt i bund og hold det. Pust halvt ud. Helt ud. Tøm lungerne helt for luft. Træk halvt ind. Og pust helt ud. Nu tager du den samme hånd, men knytter den og dækker tommelfingeren. Så sætter du knogen ind i kravbenspunktet. Ikke sådan her liggende, men herop. Tap igen. Træk vejret helt i bund. Pust halvt ud. Helt ud. Træk halvt ind. Og pust helt ud. Flyt knogen om i modsat side. Tap igen. Helt i bund. Halvt ud. Helt ud. Halvt ind. Og helt ud. Godt. Det var halvdelen af øvelsen. Resten af øvelsen er fuldstændig magen til. Der bruger vi bare den anden hånd. Så nu tager du den modsatte hånd. Den, som du ikke startede med. 2 fingre i kravbenets punkt. Det er ligegyldigt, hvilken side du starter med. Vi kommer igennem begge 2. Du tapper igen i gammelpunktet. Armen lidt ud fra kroppen. De må ikke være i kontakt. Træk vejret helt i bund og hold det. Pust halvt ud. Helt ud. Træk halvt ind. Og pust helt ud. Flyt hånden over i modsat side. Tap igen. Helt i bund. Halvt ud. Helt ud. Halvt ind. Helt ud. Knyt nu hånden. Dæk tommelfingeren. Sæt knorene i punktet. Tap igen. Helt i bund. Halvt ud. Helt ud. Halvt ind. Og helt ud. Flyt knogen om i modsat side. Tap igen. Helt i bund. Halvt ud. Helt ud. Halvt ind. Helt ud. Det var grounding-øvelsen i al sin enkelhed. Du kan lave den op til 3 gange om dagen. Om morgenen, så vil den tømme dit hoved for nattens drømme eller kaos, som kan have været på nethinden, han har sagt. Efter arbejde, hvor du ligesom vasker dagens indtryk af dig, og inden du går i seng, hvor den vil klargøre dig til en rolig nattesøvn. Den kan også bruges, hvis man er på vej ud af afhængighed, eller bruges forebyggende mod stress, men ikke så godt til akut stress. Det er en forebyggende øvelse, som hjælper os med at holde begge fødder plantet solidt i den jyske muld. Hvis du ønsker at arbejde videre med øvelsen, så kan du opnå dobbelt så god effekt med et par enkelte tricks.
Det har vi lagt ud på hjemmesiden som en version 2.0, hvor du kan gå lidt mere ind i tingene og også få en forklaring på, hvordan den her øvelse faktisk virker. God fornøjelse.